Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Her forleden, når det her det er filmet, så lavede vi en video, mig og kæresten, hvor vi tog ud og shoppede en masse børnetøj til vores kommende søn, som gerne skulle komme til december. Men i dag, der gør vi det lidt anderledes. I kommer selvfølgelig med på meget af rejsen. I får nok ikke alting at se, men I får en del af rejsen at se. Og herinde bagved, der gemmer sig børneværelse. Det får I ikke lov til at se i den her video. Det får I lov til at se, når det er 90% færdig. Vi mangler lige nogle ting derinde nu, så det laver vi en anden video om på et andet tidspunkt. Men det den her video kommer til at handle om, det er, at vi skal ud og købe noget legetøj. Vi har ikke rigtig noget legetøj derinde nu, så det skal vi selvfølgelig have derind, så vi er klar til, når vores søn han engang kommer til verden. Er du klar med det? Jeg er klar. Hvor skal vi hen? Vi skal i Fils. Fils? Der tænker jeg, at de har det største udvalg af legetøjsforretninger. Men som jeg også sagde, så skal vi huske på, at det skal være babyting, at man kan sige, at vi kan ikke købe leveklodser og alle mulige sådan, biler til ham nødvendigvis, fordi det er jo en lille baby. Det kan jo ikke rigtig noget, så det skal bare være sådan nogle hyggelige ting, jeg kan lægge og lege med at kigge på og sådan. Nogle helt små ting. Så like gerne video, hvis I glæder jer til at se, hvad vi får købt. Har du husket at fortælle, at i dag er der præcis 100 dage til termin? Så når det her filmet, så er der 100 dage? Præcis 100 dage. Så jeg barnet kommer, eller gerne skulle komme. Det kan jo altid gå over og under, som man siger. Det ved vi jo aldrig. Så det kan være, der går 99 dage, det kan også være, der går 100 dage. Det kan også være, der går 70 dage, eller 14 dage, eller who knows. Hvad med 100 dage til termin i dag? Men nu skal vi filte. Så lad os komme afsted. Boom. Vi har ramt elevatoren. Ved du, hvad vi skal? Så skal vi købe legetøj. Mm-hmm. Børnetøj. Nej, børnetøj. Jeg har købt babytøj. En anden snack. På solen? Mor solen. Er du klar? Nå, skal du ikke køre? Nej. Den får jeg. You drive. Nå. Jamen, så må jeg køre. Det er sjovt, det bliver altid så mørkt, når vi kommer herind. Det er midt om natten. Det er det altså ikke, det er midt på dagen. Brise FC, jeg kan fortælle, at der går ikke lang tid, så skal vi ud og skyde med en ny spiller. Altså ud og lave video, når jeg siger skyde, så er du ud og skyde video med en ny spiller på holdet. Så det kan I selvfølgelig godt se frem til. Husk, I kan følge med i projektet på Instagram, men også på YouTube. Vi har en YouTube-kanal, hvor vi poster en masse forskellige videoer. Og Instagram, Brise FC, må I meget gerne følge med på, så vi kan få budskabet ud til så mange som overhovedet muligt. Og så ind på briseakademiet.dk, der kan man lære stort set alt med en fodbold. Så hvis man gerne vil lære en masse tricks, tunneler, skud, købe sættet. Og få fat i sættet, jamen så kan man faktisk gøre det ind på briseakademiet.dk. Men nu skal vi ud af Fils. Ja, så er vi på vej. Nu er det blevet dag. Vi har kun 5-10 minutter til Fils, så det går egentlig meget hurtigt. Det er dejligt, at alting det ligger meget tæt på hinanden her i Københavnområdet. Eller i hvert fald der, hvor vi bor. Vi bor tæt på Fisketorv, og vi bor også tæt på Fils. Så det er dejligt let. I kan også se, der står Fils her. Hvis I hurtigt, er I hurtigt, er I hurtigt, er I hurtigt. Fanger du det? Ja. Sådan. Så kan I se. We are here. Og Fils er faktisk lige derovre. Ja. Vi har været i Fields en del gange, men det er et stykke tid siden, vi har været der sidst. Ja. Ikke? Jo, og sidst det var, der vi var på jagt, vi var faktisk, nej, vi var også på jagt efter noget børnetøj derinde. Er vi det? Dengang vi fandt det der blå sæt, dengang vi offentliggjorde, der var en dreng. Ah, ja, det er rigtigt. Men der kiggede vi også efter barnevogn, gjorde vi det? Jo, der kiggede vi lidt efter det hele. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Så blev det sgu nat igen. Ja, find parkering. Skal vi ikke køre ind her, og så satse på noget? Ah, det var der. Sådan. Okay, der er sikkert ingen lidt. Det er helt blind. Blit. Se op i her. Så har vi faktisk lidt hjemme. Den kan jo ikke lege med det her. Nej, ikke lige dem her, men man kan sige, nå, måske bliver et år eller sådan, så kan det være, at de har været meget sjovt. Hvad er du her? Mus. Leo. Det er ikke en løve. Det er en løve. Ja. Det er en løve. Leos World, har du ikke set det? Det er løve, der er på logoet. Den er meget cute. Hvad har du fundet? Sådan en rotte, eller hvad? Det er en mus. Jeg tror ikke, du kunne lide mus. Ja. Det er svært at finde ud af, hvad man lige skal gå efter, når det er en lille baby. Er det den der? Skal vi have bolde? Så kan man få det der
Man kan få den der... Man kan lige så godt lære det fra starten, at han skal sparke til fodbold. Hvad hedder det? Hvad hedder den der? Store badekars, lige når man putter bold i. Altså, jeg tror, hvis du putter en baby i sådan, så ligger den bare der og drukner. Man kan jo rigtig bruge, altså. Ja. Er det så til piger og drenge, så er der de blå til drenge, eller? Det må du næsten være. Der står også her, hvad det er til. Der står 6 måneder plus, som jeg siger. Det er måske ikke rigtigt. Jeg tror ikke rigtigt, men jeg ved ikke, om man køber legetøj til babyer. Hvad laver vi så herude? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ønsker, at jeg får taget at spise kage. Jamen altså, er der noget til børn under 6 måneder? Det ved jeg ikke rigtigt. De kan ikke rigtig gøre noget. Nej, der står noget med 3 måneder. Altså, vi kan ikke til herud, og så ikke komme hjem med noget som helst. Det er rigtigt. Jamen, skal vi så ikke have den med? Den kan vi lige så godt købe nu. Ja. De er til 0 måneder. De er til 0 måneder. Så man kan faktisk godt købe legetøj til. Til 0 måneder gammel baby her. Så vi kommer i Bilke. Finder du noget? Bare jeg børn ikke var glad for gule gris. Eller kigge på bøger. Spørgsmålet om det ikke er lige tidligt nok. Og så har vi fået alt muligt andet med her. Hvorfor har vi det? Hvorfor er de også slæbe på det her? Der er nok at vælge imellem. Vi er nok lige for tidligt ude til at få fat i nogle ting her. Søsterne Grene, de plejer ikke at have børneting, gør de det? Eller fordi du skal ind og kigge på noget andet? Måske. Men det også... Så er vi i tieren. Luftfodbold. Skal vi have dem? Det er meget sjovt. Der er en, der får handlet. Så er det baby team. En hård omgang. Ja, der blev gået meget. Der blev også købt lidt. Der blev købt lidt, hvad er det? Ikke de store ting, men mange små ting. Ja. Klart, han er jo ikke så stor, når han kommer ud. Så han kan ikke lave så meget. Så det skal være nogle små ting, han kan få fat i med fingrene. Mm. Så det får I lov til at se, når vi kommer hjem. Så nu kan vi hjem, og så skal I se, hvad der ligger i tasken der. Og bagved, der ligger flere ting. Så er vi kommet hjem, og nu får I lov til at se, hvad... Det er, vi har købt. Hvad er det egentlig, vi købte? Opbevaring bare. Det er små kasser, der er købt til puslebordsskuffen. Til sådan små ting. Det er til baby? Det er til baby. Det er ikke noget til dig selv? Nej, det er til baby. Okay. Jamen, der er nogle kasser. Altså, de er så godt nok familie til badeværelset. Lidt større kasser. Ja. Så når man har dårligt med at købe ind, så... Kommer der også alt muligt andet med i? Okay, også lige dem der, ja. Hvad er det, vi skulle? Jamen, det kostede 2 kroner per styk, og vi manglede nogen. Du skulle stå ved kassen og tælle 1, 2... Nå, så køber vi dem her, som er noget lys. En lyskade? Og selvfølgelig er det fodbold. Så vi skal have nogle fodboldlys ind på værelset. Så har vi en lille hund. Og så har vi sådan 3 her. Så står der Tinkle. Trio. Tinkle Trio. Og så sådan en lille... Hvad kalder man sådan... Blanding af en fodboldgiderings ting. Stofblære. Stofblære? Det kunne lige nogle servietter eller eller andet. Og stofblære. En børnebog. Ja. Når han ikke er så stor, så er det lidt svært at købe en masse ting, fordi han kan jo ikke bruge alting, når han ikke er så stor. Den skal så hænge på døren? Jeg tænker, den skal hænge på den der bogreol, vi hylder. Ja, boghyldereol. Den hænger på døren til børnevalg? Jeg tror ikke, den kan hænge på døren. Er det ikke det, den er til? Nej. My playroom, det er sådan... Jo, så skal du til at bore. Der er også en lille hul, kan du se. Inden skal den stå på en eller anden hylde, eller så skal du have den brudt op i eller andet. Okay, det ser vi. Det er i hvert fald til børneværelset. Ja. Fodbold. Okay, ja, jeg vil købe meget. Badeand. Og så lidt ekstra... Han skal rigtig hygge sig, når han skal i bad. Baddyr. Ja. Og en lille... Hvad kalder man sådan? En lille bog? Ja, sådan en lille hyggebog. Måske er meget godt, at... Flere badeænder. Det bliver en fest i bad. Flere bøger. Ja. Nogle små hyggelige nogen. Ja. De var også meget billige, faktisk. Ja, synes, det er sådan okay. 15 kroner eller sådan. Vi skal have nu op. Maracas. Det var også meget sød. Ja, det var lidt sjovt.
Der er sådan en lille optog med dem der. Som kan køre. Ja, de er meget søde. Ja. Og det er jo også nogen der. Savlesmik. Ja, børn de savler sgu. Ægget. Og til sidst har vi... sådan en lille stopbog. Ja. Og det var vist det, vi købte i denne omgang. Vi ved jo også, at når vi nærmer os, så får vi helt sikkert et par gaver af familien. Og de kommer helt sikkert med nogle ting, der larmer rigtig meget. Så derfor så vil vi ikke købe alt for meget. Vi afventer lidt med de helt store ting. Selvfølgelig også først, når han kommer ud og kan begynde at bruge ting, så kan vi købe noget større legetøj, noget han kan kaste med, noget han kan lege med. Men det var i hvert fald det, vi købte her i første omgang. Nå. Vi ses. Jeg smutter. Så smutter jeg igen. Jeg skal ud og hente en Brise FC trøje. Så glæder jeg. Der går ikke lang tid, før jeg skal ud og filme med den her spiller, så vi kan få præsenteret endnu en spiller på Brise FC. Jeg glæder mig sindssygt meget. Det er altid fedt, når vi skal præsentere de her spillere. Så hvis I ikke har fuldt projektet, jamen, så gå lige ind og gør det på alle de sociale medier. Vi sætter kæmpe stor pris på. Jeg skal ind og hente trøjen, men jeg skal også hen og hente noget andet, som man kan få fat i. Man kan nemlig få fat i en langærmet Brise FC trøje, som man også kan støtte holdet om vinteren. Så den skal vi også lige have hentet, så I kan se den. Så er jeg ankommet til stedet, hvor jeg skal finde pakken. Så nu henter jeg den lige. Så er jeg tilbage i lejligheden, og jeg har lige fået sættet her på, som man kommer til at kunne købe ind på briseakademiet.dk. Der går, det ved jeg ikke, under en uge fra at den her video er kommet op. Så hvis du ser den efter en uge, jamen, så gå ind og kig. Så kan du få fat i et sæt, hvis du har lyst til det. Og allerede nu, jamen, der ligger spillersættet derinde. Det har det gjort i et stykke tid, så du kan altså godt få fat i et Brise FC spillersæt, hvis du gerne vil støtte projektet og synes, det er rigtig, rigtig fedt. Men det her sæt og bukserne, jeg har brugt her, kommer til at ligge inde på hjemmesiden. Så hvis man gerne vil støtte projektet endnu mere, så kommer det altså derind. Men vi håber, I har nydt at se med, og I må selvfølgelig gerne like videoen, hvis I kunne lide den, og abonnere på kanalen, og følge både mig og Dorte, der sidder herovre med telefonen. Hun poster en masse på Instagram, så hvis I gerne vil følge med på vores rejse, så kan I også følge med der, dortelund_. Ellers husk at abonnere på kanalen, og følge Brise FC de forskellige steder. Og ellers håber vi bare, I får en super dag, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt derude. Hej.